Kære venner, glædelig påske, glædelig opstandelsesdag til jer alle sammen. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Det er virkelig sandt. Jesus besejrede virkelig døden, da han trådte ud af graven for 2000 år siden, og han lever i dag, og han er her hos os nu, hvor vi er sammen for at fejre ham og hans opstandelse. Det er ikke bare en god historie, det er ikke bare et eventyr, det er den skinbarlige virkelighed. Jesus var død og blev levende igen. Og understreget, beviste dermed, at alt det, han havde sagt om sig selv, det var sandt, og at det, han gjorde på korset, det virkelig var gyldigt. At han virkelig var kommet her til jorden for at frelse, for at opsøge og frelse os, der er fortabte. At han virkelig bar vores skyld på sine skuldre. At vi virkelig kan blive gjort retfærdig og rene i Guds øjne, når vi tror på Jesus og klynger os til ham. Det er virkelig sandt, for Jesus er virkelig opstået. Vejen til Gud er virkelig banet. For dig og for mig og for alle i hele den her verden. Det er det, vi er sammen om i dag. Det er det, vi fejrer. Det er det, der løfter vores sjæl op i dag og får os til at lovprise Gud af hele vores hjerte. Jesu sejr over døden. Lad os rejse os og så læse dagens prædiketekst, der står i Matteus evangeliet, 28, vers 1-8. Efter sabbatten, da det gryede af den første dag i ugen, kom Maria Magdalene og den anden Maria for at se til graven. Og se, der kom et kraftigt jordskælv. For Herrens engel steg ned fra himlen og trådte hen og væltede stenen fra og satte sig på den. Hans udseende var som lynild, og hans klæder hvide som sne. De, der holdt vagt, skælvede af frygt for ham og blev som døde. Men englen sagde til kvinderne, frygt ikke. Jeg ved, at I søger efter Jesus, den korsfæstede. Han er ikke her. Han er opstået, som han har sagt. Kom og se stedet, hvor han lå. Og skynd jer hen og sig til hans disciple, at han er gået, at han er opstået fra de døde. Og se, han går i forvejen for jer til Galilea. Der skal I se ham. Nu har jeg sagt jer det. Og de skyndte sig bort fra graven med frygt og stor glæde, og løb hen for at fortælle hans disciple det. Herre, tak for det her opstandelsesord til os den her påskedag. Vi beder dig om, at det her ord, der har forvandlet verden, også må forvandle vores hjerter. Amen. Vi ser i den her tekst i dag, at det er kvinderne i Jesu discipleskare, der er de første vidner til den tomme grav. Og det er dem, der får det her vigtige værv, at være verdenshistoriens første forkyndere af opstandelsens virkelighed. Og det er det mest banebrydende, det mest alt forvandlende, det mest revolutionerende budskab i hele verdenshistorien. Den 4. maj 1945, der sad der en mand, vist nok over i London, der hed Johannes, og snakkede i radioen. Og pludselig fik han stukket en seddel i hånden om, at der var sket noget i den store verden. Og han fik lov til at videregive befrielsesbudskabet, at tyskerne havde overgivet sig. Det var et vigtigt budskab. Det var et budskab, der forvandlede virkeligheden, hverdagen, for tusinder, millioner af mennesker i Danmark, i Europa, i hele verden. Frihedsbudskabet var et af de vigtigste budskaber i de sidste århundrede.
Men selv det budskab, selv det her frihedsbudskab i 1945, der lød over radioen, det var det rene vand i forhold til det budskab, som kvinderne gik fra graven med den her dag for 2000 år siden. For det budskab, som kvinderne gik med fra graven, det var ikke bare et budskab, der ændrede virkeligheden for alle i Danmark eller i Europa, eller alle dalevende mennesker. Det var et budskab, der revolutionerede virkeligheden helt ind til kernen. Der revolutionerede hele universet. Der revolutionerede virkeligheden for alle mennesker til alle tider, fortid, nutid og fremtid. Kvindernes budskab, da de gik fra graven den her dag, var et revolutionsråb ud i hele universet, til hele skabningen, til alle mennesker. Måske er det derfor, at vi kan læse, at de her kvinder, der går fra graven, de går derfra med en følelse i deres mave, der ikke er 100% entydig. Vi kan læse, at de skyndte sig bort fra graven i det sidste vers med frygt og stor glæde. Med frygt og stor glæde. Hvad var de glade for? Ja, det giver måske sig selv. De var jo glade for, at deres herre og mester, Jesus, han var opstået. Men hvad var de så bange for? Hvorfor frygtede de? Ja, den simple forklaring er jo, at det er en frygt, der stadig sidder i kroppen på dem, efter de har set en vaskeægte engel. Jeg tænker, at det ville være en chokerende oplevelse for de fleste af os. Og det var det også for dem. Selvfølgelig. Vi kan jo læse, at da den her engel, den kommer og vælter stenen fra graven, der kan vi læse om de her hårdføre romerske soldater, der blev vidne til det her, at de skælvede af frygt og blev som døde. Og da englen møder kvinderne, der er det første, som englen siger til dem, det er det her beroligende. Frygt ikke. Frygt ikke. Fordi selvfølgelig er det en overvældende oplevelse. Så må det ikke, at kvinderne har haft en god portion overvældelse, eller måske også frygt i maven over pludselig at stå ansigt til ansigt med sådan et magtfuldt himmelsk væsen den her dag. Og det er måske en af grundene til, at de har lidt frygt i maven. Men jeg tror faktisk ikke, at det er den vigtigste grund. Jeg tror ikke, det er det, Matthæus vil fortælle os, når han skriver, at de går fra graven med frygt og stor glæde. Jeg tror, han vil sige noget andet. Jeg tror, at årsagen til kvindernes frygt faktisk dybest set er den samme som årsagen til deres glæde. Opstandelsens virkelighed. Det kan jo virke underligt. Hvordan kan de her kvinder gå fra graven med to så modsatrettede følelser i sig på samme tid? Vi tænker også instinktivt, at de to følelser, frygt og glæde, de kan ikke være der på samme tid. Man kan ikke være glad, hvis man er bange, man kan ikke være bange, hvis man er glad. Agtig. Men alligevel, hvis vi tænker os lidt om, så ved vi også, at det ikke er sådan, det forholder sig. At faktisk er der nogle gange, hvor at det ikke kan være på anden måde, end at frygt og glæde må eksistere på samme tid. Det er, når der kan opstå den der helt særlige, unikke følelse i os ved særlige lejligheder, som vi kan give sin helt egen betegnelse. Glædesfrygt. Glædesfrygt, det er den følelse, der opstår i os, når vi bliver mødt med en nyhed, der er så god. Så stor, at den forandrer alt. Jeg har det sådan, at jeg bliver glad, når Arsenal vinder fodboldkamp. Det går ikke så godt med det lige for tiden. Så jeg prøver at finde min glæde andre steder. Jeg er en simpel mand. Jeg bliver glad, når Arsenal vinder fodboldkamp, især over Tottenham. Hej, Rick.
Men selvom jeg bliver glad, når det sker, så bliver det aldrig til den her glædesfrygt for mig. Dertil så er det simpelthen, selvom det efterhånden er en nyhed, at Arsenal vinder en fodboldkamp, så er det ikke så stor en nyhed. Det er ikke så vild en nyhed, at det forvandler alt for mig. Det er det bare ikke, og det bliver det aldrig. Jeg tror, vi alle sammen kender til den her glæde, den her almindelige glæde, den simple glæde, vi kan opleve over dagligdags ting. Og hvis man aldrig mærker den glæde over dagligdags ting, den simple glæde, så kan det være et problem. Så er det der, man kan være ramt af en depression, hvis man aldrig mærker den simple glæde over dagligdags ting. For den simple dagligdags glæde, det er den glæde, som vi møder oftest i livet. Det er den glæde, som vi mærker, når vi spiser noget dejligt mad, når vi ser en ven, vi ikke har set i lang tid, når solen skinner, og fuglene de synger, og vi hører en god vittighed eller et eller andet. Noget, der løfter vores humør. Det er skønt, det er dejligt. Den simple glæde er forhåbentlig en flittig gæst i vores liv. Glædesfrygten er mere sjældent. Det er en følelse, vi oplever kun i de allermest afgørende øjeblikke i livet. Der, hvor livet spidser til. Alt bliver sat på et bræt. Det kan være, at man pludselig får tilbudt sit drømmejob og bliver fyldt med glæde og begejstring, men samtidig også ængstelsen for, om jeg nu kan leve op til ansvaret i det her nye job. Måske betyder det, at jeg bliver nødt til at flytte med familien til et nyt sted og vende op og ned på tilværelsen. Hvordan vil det gå? Hvordan vil det gå for børnene? Eller med statsgaranti, så kommer glædesfrygten, når man finder ud af, at man skal være forældre, især for første gang. Der er ikke mange tidspunkter i livet, hvor man på en og samme tid oplever glæde og frygt i forening, som i det øjeblik, man for første gang finder ud af, at man skal være ansvarlig for et lille hjælpeløst barn. Det er så stor, så god en nyhed, der vender så meget op og ned på hele livet, at det ikke bare er nok med glæde, der er brug for glædes frygt. Den forfremmede glæde, kan vi næsten kalde det. Den glæde, der kommer, når det virkelig gælder. Og det er den glæde, glædesfrygten, der fylder kvinderne på vej væk fra graven. For de har fået en nyhed, der er så stor, så altomfattende og revolutionerende og alt forandrende, at det vender op og ned på alt. Og tænk sig at stå der med den nyhed i hånden, som de eneste. Tænk sig at stå der og have fået betroet det budskab. Gå nu hen og fortæl det. Det er ikke så mærkeligt, at de går derfra med frygt og stor glæde. For alt var forandret. Alt var nyt. Verden var vendt op og ned på et splitsekund. Jesus var ikke længere i graven. Han var død. Sten død. Men var blevet levende igen. Jesus havde sprunget dødens lænker. Og det er en virkelighed. Når det går op for en, hvad konsekvenserne er af det budskab, så er der intet, der længere er det samme i vores verden. Det giver glæde, og det giver glædesfrygt. Jeg gætter på, at vi er mange, der typisk finder stor glæde i påsken. Det er dejligt at kunne holde ferie. Det er lækkert at spise påskefrokost og påskeslik. Det er hyggeligt at få besøg af familie og venner. Og det er så opløftende at være sammen her i dag med jer, og så synge påskens sang sammen, og mærke, at taget det næsten løfter sig over os. Der er så meget glæde, vi kan få i påsken.
Men jeg tror måske også, at jeg ikke er den eneste, for hvem påskens glæde nogle gange godt kan have svært ved at blive forfremmet til glædesfrygten. Og det er ærgerligt, for jeg tror, at vi kunne have så godt af det. Jeg tror, at det kunne være så godt for vores tro, hvis vi fik forfremmet glæden over påskemorgen fra at være, det var da dejligt, til nu er alt forvandlet. Nu er intet, som det var før. Tænk, hvis vi den her påske kunne opleve en lille flig af det, kvinderne oplevede på vej fra den tomme grav. Hvad ville det gøre ved dig? Hvad ville det gøre ved dit liv fremadrettet i den næste uge, den næste måned, det næste år? Hvad ville det ændre ved dig? Den måde, du bruger din tid, dine penge, hvordan du prioriterer din hverdag? Måske er det derfor, at vi nogle gange næsten kan blive væk fra den her glædesfrygt. For vi vil gerne have påskens glæde, men vi bliver næsten ængstlige over den her forandring, som den også kræver. At verden bliver forvandlet. Det er skræmmende. Vi har ikke lyst til at forvente op og ned på livet. Men virkeligheden er bare, at vi først kan erfare påskens glæde i al dens fylde, når vi også omfavner glædesfrygten. Når vi omfavner, at verden virkelig er forvandlet. Hvordan kommer det til at ske? Hvordan bliver det vores ejendom? Hvordan bliver vores påskeglæde forfremmet til glædes frygt? Hvordan går påskeglæden for os fra at være noget, der bare er dejligt, til at være nu er der vendt op og ned på alt? Jeg tror, at det i høj grad afhænger af, hvor meget du har brug for, at påskens budskab er sandt. Hvor meget har du brug for? Hvor afhængig er du af, at Jesus virkelig er blevet levende igen? Hvor afhængig er du af det, Jesus har gjort for dig? Er han dit eneste håb om frelse? Eller har du ud over Jesus også sat dit håb i din pensionsopsparing? Eller i din karriere, eller udseende, eller hvad det nu er? For hvis Jesus ikke er det eneste håb om frelse, så vil det aldrig blive sådan for dig, at påskens budskab bliver forfremmet til glædesfrygt. At der virkelig bliver vendt op og ned på alt. Hvis Jesus bare er en ud af flere frelsere i dit liv, så vil opstandelsen være en glæde i samme kategori, som hvis dit fodboldhold vinder en vigtig kamp. Det var da dejligt. Eller du vinder en tusse i lotto. Det var da dejligt. De kvinder, der gik ud af graven for 2000 år siden, de havde satset alt på Jesus. De havde forladt alt for at følge ham. De havde investeret alt, hvad de var, i ham. Jesus var for dem det eneste håb. Og da han døde på det kors, der døde for dem det eneste håb. Og de havde mistet alt. Men Jesu død var alt tabt for dem. Det var Jesus eller ingenting. Men netop derfor, netop fordi de havde satset alt på Jesus, og tilsyneladende tabt alt ved hans død, så var det des mere revolutionerende, livsforvandlende for dem at se, at han var opstået. Derfor, hvis du gerne vil vinde alt ved Jesu opstandelse, hvis du gerne vil, at påskemorgen skal vende op og ned på dit liv og forvandle dit liv, så må du satse dig selv på Jesus. Og den du er, og din frelse. Ikke nøjes med halvdelen eller 70%. Sats det hele på ham. Og
Og hvis du gør det, så vil du også stå op påske morgen og kunne se den tomme grav, og så juble i fryd, i glædesfrygt, over nu er virkeligheden forvandlet. Så giv dig selv til Jesus, overgiv dig til ham med alt, hvad du er, sats dig selv på ham og det, han har gjort. Kast dig selv derud, hvor du ikke selv kan bunde, men du har brug for, at Jesus kan bunde for dig. At han griber dig der, hvor du selv ikke kan andet end at falde og falde og falde. Gør dig afhængig af Jesus, sådan at hvis du mister ham, så mister du alt. For hvis du har det sådan, så vinder du alt påskemorgen. Og så kan du ikke gå fra den tomme grav, uden at verden er blevet vendt på hovedet. Amen.